Hvad så sammen? Velkommen til dagens video. I dag der skal jeg simpelthen prøve at lave noget, jeg ikke tror jeg selv. Jeg har i hvert fald ikke selv lavet det før, men jeg har set en masse andre YouTubere faktisk lave det før. Men vi skal simpelthen lave en fodboldquiz på computeren, hvor jeg skal prøve at gætte forskellige noget med noget transfer for, hvem der skifter hvor til og sådan noget. Men jeg håber, at I vil følge med på noget lidt anderledes, og noget jeg ikke måske er vant til at lave, så må vi se, hvordan det tager sig ud. Nå, men vi starter simpelthen ud her. Vi skal simpelthen gætte, hvilken klub det her det er. Vi gætter simpelthen klub. Det er fucking svær quiz det her. Jeg har et bud. Siger det også. Gå tilbage i Manchester City, siger jeg på den her. Så må vi jo se, om det er rigtigt. Yes. En rigtig. Og så har jeg også en blå trøje på, bare ikke City. Jeg er heller ikke City-fan, jeg er Liverpool-fan, det ved jeg jo godt. Den er fandme ikke nem, den her Portugal. FC Porto. Nej, Benfica. Nej, fuck, jeg skulle holde fast på det, det skulle være support. Den havde, det siger vi, den havde jeg. Skriv ned i kommentaren, den havde jeg, den der. Ja, den der, den kan jeg godt. Davis, Alaba, Manuel Neuer, Pavard, Robert Lewandowski, FC Bayern München. Ja. Coutinho, Thiago, Kimmich, Gnabry. Siger bare, at jeg har haft dem alle sammen rigtigt indtil videre. Det synes jeg. Det vil være mest fair. Og den kan jeg også. Nej, desværre ikke lige trøjen på i dagens anledning, men They're with champions of England! Liverpool! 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 Kongeholdet, mand. Ja. Vi siger, at jeg får alle rigtige indtil videre. Men dansk op foran og en svensk. Fuck. Den kan jeg godt. Der giver jeg lige nogle sekunder til at svare på det. Men det er Rasen Bullersburg Leipzig. RB Leipzig. Hvordan, mand? Den der dansker, den afslører sgu lidt på det. Det må man sgu sige. Den burde jeg også godt kunne. Den er ikke så svær igen, heller ikke. I kan skrive ned i kommentaren, hvor mange I fik rigtigt, når den her quiz er slut. Det er Borussia Dortmund. Ja, altså, hvad skal man sige? Det er ikke så svært. Det er også tit, at en nation kan godt afsløre det hele. Og nu begynder det til gengæld at blive lidt mere besværligt. Den her kan jeg jo godt. Jeg skulle lige have noget betænkningstid. Men det er Juventus. Ja, that's good. Og subscribe til min kanal. Ej, det har jeg sgu ikke helt lyst til. Okay, men svensker. Italien. Det ved jeg ikke. Inter. Jeg skal ikke huske. Nej, det er ikke Inter. Hvad fanden? Så var det Milan. AC Milan. Inter vandt sig i Milan. Den var rigtig, ja. fuck. Den burde jeg også godt kunne. Hvis den ikke er rigtig, så skyder jeg mig selv. Det her, det burde gerne være FC Barcelona. Ja. Det er smukt. Ukraine og Nisra. Shakhtar Donetsk, det er mit umiddelbart bud. Det må jeg ikke sige. Vi tiger lige stille. Og så siger Shakhtar Donetsk, det hørte I ikke før. Det er mit bud. Ja. Jeg synes, det var lidt, når alle de der ukrainer, det afslører ligesom ret meget af det, må man sige. En dansker midterforsvar.
Åh. Chelsea. Det aner det ikke. Jo! Det er helt det faktisk ikke. Hold kæft, det var fandme godt det der. Ej, den havde jeg ikke lige rendt med, jeg fik. Åh, hvad fanden er det, han spiller henne? Det kan jeg ikke huske. Ja, jeg har et bud. Atletico Madrid. Det er mit bud. Kom. Ja, tak. Syg, man. Ej, hvor er jeg vild. De kalder mig en legende, og det er der en grund til. Ja, så er det jo så spørgsmål, om de har opdateret den. Hvad skyder på Inter Milan? Jeg er sgu ikke sikker. Jo. Det er fandme godt. Den her gang, der var, så siger vi, det var rigtigt også. Inter Milan. Den burde jeg også kunne have. Dzeko, tjekkisk ynder, Justin Kluivert. Jeg kan ikke huske resten. Smalling, det er i hvert fald AS Roma. Så meget ved jeg. Ja, Sanilio, Pellegrini, Cristante, Forzarense. Ja, det er sgu nogle af de der italienske navne der. Klinger altså godt. Den burde jeg også godt kunne. Det afslører lidt meget med den der flag op til venstre, der er Serbiens flag, også Marokko ved den sags skyld på midtbanen, men det er Camini på mål med Ajax Amsterdam. Faktisk har jeg jo også været på jeres stadion. Det kan det være, jeg skulle lige linke den op i korten, så kunne I tjekke den ud. Den her eller her, jeg ved ikke hvor jeg ligger længere end, så kan I jo tjekke den ud, hvis I har lyst til at se den. Den her, den burde også være rimelig lige til. Køjs! Come on, you Spurs, Tottenham! Harry Kane, man! Ah, det er sgu også godt, Harry Kane, man. Vær rolig, jeg er Liverpool-fan, men jeg har ikke noget mod Tottenham. Nu begynder det sgu blive lidt... hvad fanden er det, han spiller henne? Jeg kan ikke huske det. Pas. Helt væk. Ja. Han har skiftet for helvede Napoli, det kunne jeg egentlig godt kunne have sagt mig selv, Maximovic. Jeg havde egentlig et almind i hovedet, men nu begynder det sgu. Helvede, mand. Det kan jeg ikke huske. Ajax, Valencia. Hvad, han spiller sgu da ikke på højre bak, mand. Kæft noget fis i en hornlygt, mand. Det der, det må være... Det kræfter mig heller ikke. Hvad fanden er han skiftet til? Og nu begynder det at gå ned og bakke. Jeg aner det ikke. Ajax. Jeg har lige skudt på Ajax. Det er jo ikke Ajax. Lyon. Nu begynder det at gå ned og bakke. Det gik ellers lige så godt lige før. Nu bliver det kræftet mig også at blive svært. Men altså, det er jo sindssygt så svært det er, mand. Mit eneste bud, det er Paris Saint-Germain, men jeg aner det virkelig litterligt, ikke? Real Madrid? Det her, det er håbløst. Det gik lige så godt. Siger Lione. Jeg burde afsløre et eller andet, men det siger... Bare det eneste, jeg siger mig noget ved Sierra Leone, det er Juventus, men jeg aner, det er jo ikke Juventus, ja, det er jo ikke. Arsenal, for helvede, ikke Sierra Leone, det er Gabon. Det er jo Bamian, men for helvede, det sejler rundt lige nu. Så længe gang med en svenskeren vil lide, så kan jeg det her, mand. Jeg ville sige, det gav et Bale og Real Madrid, men det er det jo ikke. Det er jo ikke Real Madrid. Hvad fanden er det så? Manchester United. Okay, James virkelig fra... Oh my god. Ah,
Ah, det er godt det her, boys. Det er sæt nemlig godt. Ej, jeg er helt væk lige nu. Real Madrid igen, jeg ved det ikke. Aner det fucking ikke, jeg sejler rundt. Paris. Ej, min hjerne den er gået fuldstændig af nu. Den burde jeg godt kunne, ikke også? Altså. Rusland. Irak. Serbien. Zenit Sankt Petersborg. Jamen, jeg ved det jo ikke. Jeg har jo ingen idé om det her. Der var fandme en rigtig der. Hey. Så er vi tilbage så. Nu sker det. Nu kører det. Nå. Ja. Jeg er nødt lige at blive glad der, men ja. Det er sgu ikke så godt. Nå, jamen jeg tror egentlig bare, det var alt for dagens video. Så vil jeg egentlig bare sige tusind tak, fordi I så med. Så må I være, måske lige kan skrive noget i kommentaren, hvor mange I fik rigtigt. Om I forhåbentlig var noget bedre, end jeg var her til sidst. Det gik ikke lige så godt. Det gik godt i starten, men jeg fuckede det rimelig meget op til sidst. Men like den her video, hvis I synes, det var fedt, men jeg lige prøvede noget anderledes. Og så subscribe til min kanal. Det vil gøre mig utrolig glad. Men ellers, så ses vi bare igen, når der kommer endnu en video ud. Hej.